Ja, så står vi her på Stødhedinge Stadion, og vi skal i gang med kampen mellem Erikstrup-skolen og Strøby-skolen. Og jeg har fanget Magnus fra Strøby-skolen her. Magnus, i dag der kommer du til at stå over for nogle af dine holdkammerater fra klubholdet. Hvad er det for en følelse, du har for det? Jamen, jeg glæder mig. Det bliver sjovt. Man er vant til at spille sammen med dem, men nu skal man så spille over for dem, så ja, det bliver sjovt. Jeg tror, det er nogen betydning af Strøby-skolen i skole. Det er mindre end 24 timer siden, de spillede sidst. Det har det vel. Det sidder vel i benene, og vi er klar i dag. Så ja. Magnus, kan I vinde kampen i dag? Det mener jeg helt bestemt, vi kan. Magnus, god kamp. Ja, tak.